lavet til det, det er flydende tin. Ja, det er flydende tin, så man skal ikke sætte fingeren ned i det. Du kan godt prøve. Bad time. Så sådan normalt, så vil den så køre flusen henover nu her? Ja, så vil den få flusen til, og så... Og så bliver den forvarmet på den her plade her. Ja. Den er pænt varm også. Det er altså lidt skørt, at flydende lodsen, det bare bliver pumpet rundt. Hvis jeg skal med min telefon, så skal jeg sætte den derned. De siger, den er vandtæt. Nå ja, så ryster de der ude i siden derude, ja. Ja, det er sådan, at det kommer bedre ind. Så kommer printet nu her. Det er lidt imponerende, det her, faktisk. Ja, det er